Så filmer vi. Så filmer vi. Så skal vi på rooftop og spise. Det skal vi. Lækker mad. Ja, Det var også det sted, vi spiste den 2. september, hvor vi havde sølvbryllupsdag sidste år. Så nu skal vi rigtig op og hygge igen. Ja, Hvad så? Hvad spiser du? jeg ved det ikke. En Smager rejedej. En rejedej. Er den ikke til slatten, den dej der? Og så skal vi lige skåle. Vi skal jo til at drikke rødvin og hvidvin og rosé, fordi vi får snart vinkøleskab. Hvad synes du om udsigten, skal? Meget, meget fint. Er den lige så flot som mig? Nej, det er det ikke. Godt svar. Rigtig svar. Godt svar. Rigtig svar. Jeg siger bare, skat. Den her, den råber på et dobbelt træningspas i morgen.